har også ikke startet. Nu har jeg startet det. Men hej alle sammen, og... Okay, nej, nu står der ikke forhånd. Nu bruger vi bare alt mit foto, så kolder vi det her sammen. Så nu kan det godt være, nu skifter vi lige til Magic Game. Ja. Fordi nu var det der faktisk. Så alle de spændende ting, du har talt om, det er der ingen, der kan se. Så er det bare alt, hvad jeg laver. Ja. Okay, din ræb er færdig. Din rods er færdig, mener jeg. Jeg skal lige choppe noget twine. Okay. Vi skal søge tage med endnu en processor. Jeg laver lige det. Jeg går ned ad caver. Ned ad caver. Så vi kan få noget kul, så vi kan lave nogle SWAT guns. Nej, lad nu være. Jo. Det er bare, jeg kommer ikke til at trykke shift og tab på samme tid. Det er fucking irriterende, det har jeg gjort så mange gange. Det har jeg gjort endnu flere gange. Jeg har gjort det flest gange. Jeg har gjort det 3000 gange. Jeg har ikke gjort det. Jeg har faktisk også gjort det. Jeg gør det, hvad du vil. Jeg prøver sådan at åbne inventory. Jeg gør det, når det er, at jeg løber. Hver gang jeg skal ind af mine ting, så bliver jeg bare med at kigge på det, jeg kan tage. Ej, der er ikke noget kul. Jeg er bare snart sandssyg. Okay, du må godt gå ned og mine i den mine, vi har lavet, fordi den der cave der er sådan. Har du husket at tage nogle extractor med? Yes, jeg har fundet kul. Jeg fandt extractor i en chest. Du finder bare alle dine items i en chest, eller? Ja. Det er også meget nemmere. Det er 10 gange nemmere. Hvis det ikke 1000 gange nemmere. Og så kan jeg også få alle mulige her, alle det der magmanite der hernede. Det var det her magmanite. Magmanite. Og hvad er det tænkt at kalde den her video? Det ved jeg ikke. Og du tænker at kalde noget kreativt, eller bare tænkt at kalde den Creative First episode 1? Jeg har bare kaldt til Matti. Matti og Co. Matti og Co. Kan du huske, mig og Frederik og alle mulige random personer spillede det? Ja, der havde den også Matti og Co. Din verden hedder Matti og Co. Ja. Hvordan havde du råd til det? Det har jeg sgu da ikke hacker. Det er fordi jeg er nede i cave. Jeg skal bruge... Jamen jeg skal jo bruge til at kunne få magmanite. Jeg har fundet mere kul. Jeg kan se mere kul. Jeg skal bruge 5 kul. Skal du ikke lide med 5 kul? Du skal også bare komme ned i cave, så kan du også finde alle de gode items. Jeg kan med mine lige nu, Magic. Jeg tror det er laver. Yes, nu får jeg lige gode items. Hvis du ikke gør det. Du ved ikke, altså, okay, men i slutningen så må du til at få problemer med det selv. Bare lige så hvad. Jamen jeg er nede i sådan en mega cave, hvor det er, at jeg allerede har... Hvor meget? Jeg har 9, jeg kan allerede lave en obsidian, hvis det er, vi havde noget obsidian. Øj, der er noget dernede, men jeg kan ikke få det på grund af, ellers dør jeg. Så laver noget smart. Okay, nu er jeg også noget Kevin, er du glad? Nej, fordi så tager du alle mine ting. Hacker. Nej! Jeg dør. Nej, jeg dør. Nej, nu er jeg endnu mere. Jeg har sort. Jeg kan ikke finde en eneste stykke cobblestone. Eller jeg mener, kul. Jeg gik okay. Yes. De her torches, de lyser bare overhovedet ikke noget som helst. Jeg tror, jeg overlevede. Men du skal også tænke på, at når folk der ser på YouTube, de har selvfølgelig bare sort skærm, når du er nede i mine. De kan ikke se noget på skærmen. Det kan de se nu, vi går når hele skærmen rød. Så jeg kommer også gøre. Vil du ikke lige hjælpe mig lidt på grund af, der hvor jeg døde, der er sygt mange mobs. Er du død? Ja. Jeg leder efter kul. Der var mega meget kul, der hvor jeg var. Men så kom der alle mulige night monster og dræbte mig. Ej, nu kommer jeg til at kæmpe. Nu kommer jeg til at slå en gris. Nej. Væk. Så er det ikke min skyld. Og den respawnede. Puha. Respawnede den eller despawnede? Den despawnede. Ej, nu mister jeg alle mit magmanite. Okay, det går bare godt nu. Jeg kan se, at dit name tag er korrekt. Okay, der er en cave lige ved siden af dig, som jeg er i. Nu kommer jeg til dig. Det er min ven, der spiller lidt for det. Jeg er chok. Hvad sker der? Chok. Matti. Hjælp mig. Der er en sten i vejen. Sådan er nu, jeg har. Hvor er kul hen? Det har jeg jo taget.
Så hvor bruger 5 kul? Men jeg har... Hvor meget kul har jeg egentlig? Jeg har 25. Fuck dig. Jeg deler ikke. Jo, det gør jeg. Ej, jeg dør! Just kidding. Jeg dør, Matti. Hvorfor er det mig, de dræber? Alle de personer, vi går Nej! dræbt. Okay, godt, de dræber dig nu, ikke? Dø! Så er der Er fight. det ikke mineralvand? Jo, det er mineralvand. Jeg healer bare lidt med noget mineralvand her. Men så står der ved at dø. Nej, der kom en. Der kom en rockstar. Der kom en rockstar. Åh, shit, der dør! Der dør 20. Jeg kan ikke finde noget kul. Og server lag. Lige siger den i hvert fald millisekunder. Ellers er det godt. Jeg ved ikke, den står rød, det ligner ikke så godt. Nu er der 2. Og nu er der også en Miro. Nej! Løb! Hjælp mig! Altså, der er lige sket noget virkelig mærkeligt med din. Altså, det lyder lidt fucked up. Det gør du også. Nej! Jeg faldt til døde. Du faldt til døde? Ja, der var en kiste, der var. Ej. Ja, jeg matcher så forsat den også. Den lavede. Åh, nu dør jeg. Pis! Vi skal sygt have lidt bedre svær. Jeg skal bare have 5 kul. Jeg kan ikke finde det til kul i den her lorte min. Jeg har jo masser af kul, har jeg også sagt. Men det kan jeg ikke bruge til noget. Kan du da godt. Du kan låne. Oh my god, jeg har lige fundet en woolbug. Oh my god. Men nu dør jeg jo. Jeg har fundet en woolbug. Oh my god, den er awesome. Er Nå, nu er jeg hjemme igen. spawn items? Nej, der var en woolbug. Jeg kan bare se igen verden. Jeg mangler en... Jeg tror, jeg tager hjem nu. Bare det var en rimelig god idé. Der er en af de her gyldne ting, der man hopper ned med min. Jeg tror måske, at... Jeg tager lige alt. Kan jeg lave en... Hvad kan jeg lave? Jeg kan lave et wooden sword. Skal jeg også lave det til dig? Et wooden sword, jeg har et wooden sword. Nej, men jeg mener et stone sword. Ja, det må du også. Og du må også godt lige lave mining selv, hvis du kan. Ellers skal du bare lige give mig den der... Det der 5 stykker kul der. Du kan få 25. Det ligger derhjemme. Så skal jeg tage hele vejen hjem. Gider ikke have de der death statues. Nej! Dø! Hvad fuck er dit problem? Og den døde hul. Jeg skal lige lave det til dig. Jeg har lige... Jesus fucking Christ, det her ud, det er ikke særlig sikkert. Ja, tag den... Har jeg ikke lavet den? Jo, jeg har lavet den her. Tag mit item. Take the light sword and defeat the enemies. Det er fint, der er en enemies. Og nu har jeg også en stone mining What the fuck? Hvad er det galt? Den der zone, der går. Der er en zone ting, der går. What the fuck er det? Det er en hotfot. Det er Hotfot? sprede ild. Oh shit. Det er den der, som der nede ved det der, ved det her. Det skader mig ikke engang. Nu gjorde den. Det ved jeg. Dø nu. Jeg vil ikke bare dø. Jeg dræbte den. Jeg blev dræbt af den der. What the fuck, jeg mistede lige... Den der boss hog, den dræber jeg. Det var, jeg døde ikke engang i den, jeg døde. Den dræbte den. Hvad dør jeg af? Nå, det er dig, der slår mig. Hey, det der, det var mig, der dræbte. Det var mig, der dræbte den. Hjælp. Den dræber mig. Skulle ikke tage mine items? Det var lidt andet dræb mig. Åh. Der var kun gunpowder. Nu døde jeg jo også. På den der boss hog. Der er en Miro, what the fuck? Hvad sker der? Jeg tror virkelig, den ikke ved, hvor det her er henne. Jeg tror ikke, den ved, at det her det er over jorden. Det kan ikke gætte, hvilket lag det her er. Spillet er fucked up, Matti. Ligesom Der er den en der Miro. hotfoot. Men de spawner også her, når det er nat. Det har jeg aldrig set den før. Det er også Ice Miro. Vi har Du to tager år. alle tingene mega hurtigt. Fint, vil du have lige et gunpowder tilbage? Fint nok, der har du. Yes, med gunpowder. Ah. Hey, du bliver attacked.
Nu bliver jeg attacked. Ej, sådan en stone sword her, det er altså virkelig meget bedre end alt denne. Ja, det har jeg nok rigtigt. Jeg går tilbage i huset. Bag der er en Miro. Der skal vi have. Nu er der plejer at sprunge så mange af dem. Vi skal bare have en seng, så vi kan sprulle over natten. Og jeg så Miro Ice. Ja, okay, så vi kan lave én ting, nu mangler vi bare lige. Hvorfor samler vi allerede på det? Vi skal ikke engang bruge det nu. Måske skulle vi lave en seng. Hvor en seng? Eller vi kunne også lave noget armor. Armor, det kræver bare så mange ting. Lad os bare gå ud på at dræbe en masse ting, og så få noget armor, så begynder mine igen. Jeg laver altså lige nogle bukser. Jeg har ikke tænkt til det. Du tog jo alle itemsene. Kan du ikke dræbe din egen ting? Ja, det kan jeg godt. Der er en hotfoot derovre. Wow. Jeg tror virkelig, der er den gæld. Der er mega mange miroer herovre. Okay, vi skal dræbe den sammen. Hvor er Der er den? endnu en hotfoot. En hotfuck. Okay, jeg går til de her. Oh my god, der er 3 miroer. Det er lige... De der hotfoot, de spawner i Desert Biome også. Nej, det her det er ikke det her, det er grassland, ikke det så. Jamen, der er også noget, der er Desert Biome lige ved siden af. Nu dør du. Fuck. Der er 2. Flash! Nu dør jeg. Du laver bare basic health på. Nu er der 4 miroer. Det var der så. Nej, der var 3. Stod du mig lige? Nej. Jeg stod en gris i et uheld. Hesten forsvandt. Glue. Ha. Flægt. Jeg spiller det lidt lige. Nu begynder det at blive dag. Det er nice nok. Det er fint nok. Jeg har et forge, det havde jeg ikke engang lagt mærke til at have craftet. Fanden der også, hvor mange liv har den her dims lige? Jesus Christ, jeg stod det 1 million gange. Det er også en boss hog. Ja, den vil gerne have en krammer. Det er ikke min skyld. Jeg kan få det. Og den dræber alle mennesker. Hvad skal vi egentlig lave nu? Mine. Det vil faktisk være en god idé. Jeg har kun bukser. Oh my god, jeg gjorde det. Du får ikke engang særlig gode items af den. Nej, det værste ved den er bare sådan meget svært at dræbe, men den har bare nogle ting på sig. Er det mig, der bare lige ser sådan en kæmpe gris, der bare sådan, altså en gris, der bare sådan hopper sådan meget højt. Mig så bare sådan en skygge, sådan en kæmpe gris, der sådan en gris, der bare fløj i helvede til op i luften. Ej, sgu min. Nu er vi fossillaget. Der kan vi finde obsidian, som vi skal bruge. Obsidian! Wow. Jeg fandt det første obsidian. Jeg finder det bare det andet obsidian. Vi stod begge to der. Okay, der er en gris på vej med. Det går op igen. Nu falder den ned igen, ikke? Skal vi ikke bare lige tage det her og vente til det her det er færdigt, bruge nogle gode nogen på det andet resten. Lad os bare begynde at mine efter noget mere. Når jeg er på ladet, ikke? Mine efter noget mere obsidian. Ellers skal vi heller bare du har nice sko. Har jeg også nogle? Nej, det har jeg ikke. Jamen det er fordi jeg valgte mine to. Du kan vælge mine under flere ting. Kan man ikke lave sin karakter om? Jo, du kan bare ind på option settings og finde noget menu. Hovedmenu. Du er en pixie. Var den også sur på dig? Ja, nu dræber... jeg dræbte den. Den dræbte mig også. De er mega sindssyge, dem der.
Nu har jeg fundet kul, så fedt. Ej. Styr hacks. Oh my god, en cave. Har du fundet en cave? Jeg har fundet en cave. Nice. Magic, hvorfor har du brugt dem? Du har ikke... Du har siddet... Vi kan ikke komme forbi. Kan du egentlig godt åbne mine? På åben mine. Kan du åbne mine? Ja. Nej, jeg kan ikke åbne dine, det var så lidt om før. Her har jeg været før. Der er masser af magma, nej, du har ikke taget det. Det kunne jeg ikke matche. Jeg havde kun en wood mining selv. Nå, så tager jeg det bare. Øj, der er sygt meget, altså. Nu har jeg endelig fået en ny opgradering, så... Der er kul. Er der? Ja. Hvor? Lige dernede. Endnu mere magma night. Men nej. Jeg har sådan 21, 22. Men så må man heller ikke bruge. Hvis det kun bruger nok til... Men vi skal også bruge det senere. 16. Vi skal bruge 16 i hvert fald. Vi skal også bruge mest i senere. Minimum 16. Der er godt nok meget kul, det er godt. Hvor meget har du i det hele? Jeg har 40 i det hele. Jeg har ingen med det. Jeg har stadig ikke mindet. Kan du ikke mine det? Har du placeret Fortune ovenpå og gjort en tilladelse til mig? Nej, det tror jeg ikke. Fordi hvis du ikke har gjort tilladelse, så kan jeg ikke rigtig bruge den. På den her fucking obsidian i, så... Det er et trick til dig. Jeg skal bare claim vores hus. Det her spil er faktisk beregnet til sådan en multiplayer server. Ja, det er det også. Men det er bare, man kan... Du kan ikke claim på grund af, at du har ikke nok items til det. Det kræver en kul at gøre det. Det kræver 10 kul at gøre det. Og du har ikke noget kul. Har du? Nej, jeg gav det helt til dig. Du skal bruge 10 kul, så... Du har 20. Du kan bare ikke claim noget, det kan jeg bare. Okay, så vi skal det bare bruge obsidian og så. Måske skulle vi bygge det længere nedad. Ja, lad os bare begynde at bygge. Jeg har altså masser af det der. Men det kan vi jo ikke før alle de her de er færdige. Nej, der er stadig 1 minut tilbage. Det er sådan, når du kører den der, okay. Det er der 2 minutter på og sådan noget. Det er den fjernet. Men skal vi lige gå op? Vi mig ned her, okay. Men skal vi lige gå op og flække nogle ting, så vi kan få noget læderarmor? Trappen den fortsætter sådan her. Jeg går op og flækker nogle pixie. Okay, hvis jeg skal bruge noget læderarmor. Fordi læderarmor det gør... Hvor har jeg allerede bukser? Det har jeg ikke. Det ser bare sgu ikke med bukser. Jeg har ikke min tidskone. Nej, det må du ikke sige. Nej, den kan alligevel ikke være i bukserne, så. Er det min pixie, det der? Hvad fanden skal 5 minutter? Der er 2 miroer på vej op som dør. Jeg siger, man spawner bare virkelig mange miroer i det her world, eller hvad? Ja, det er Mirror World. Det er et seed, jeg kunne se. Hacks. All hacks. Jeg er ikke på den at sige det. Det kan man ikke engang. Det kan man sikkert godt, du kan bare google det. Jeg er 100 på den her måde, gør du på. Pixie, den er mega nice. Der er mega mange pixier. Det var mega fedt, at man kunne farme dem. Men man kan jo tæmme dem, så kan man jo få noget fra dem. Der er en af deres knogler eller sådan noget. Ja, det er så mega realistisk. Ja, men man kan ikke få den slæder. Nej, det kan man ikke. Okay, Stonebuds. Jeg kræver sådan, at det kun Stonebuds. Men det skal så ikke bare have Miro, så giver den jo også øjne. Jo. Eller skal vi have en gris, som giver... Men den giver ikke læder, så. Ja, men Miro giver heller ikke øjne. Gør det ikke? Nej. Hvad for en dyr tror du, det er smart at have som... Sådan en silver keeper, fordi den giver de der den kan give rare items. Og det bedste vi skal have, det skal være en thing, fordi den kan give diamond armor og diamonds sword eller sådan nogle diamond ting. En thing. En ting. Det er i det nederste lag.
Det er bare sindssygt svært til dem, hvor den gør naller. Den gør naller, var der? Så bare have noget quantum. Jeg har fundet onions. Eller turnips. Skal vi grave lidt ned eller hvad? Mhm. Ser lige. På lidt ting ind i ovnen. Kan du godt lige på den ting ind i ovnen? Ja, der er nogen, der er færdige. Kunne du ikke også, så kommer du ikke lige op med tingene på dem ned i ovnen? Jo. Jeg har puttet midt ind i ovnen. Men vi skal lige collect alle de her items der over det hele. Skal vi bare sætte den op til den med en normal en? Ja. Så den er væk, så den er så. Vi skal så også tage væggene herover. Jeg kan også huske, at første det var mega stort. Jeg er i gang med. Jeg tjekker lige, hvad den næste op på den koster. Det koster, wow, vi har allerede råd. Er det det? Hvad koster den? Jeg mangler lidt obsidian. Det skal vi så huske, at vi skal lave. Skal vi lave noget stærkbedring eller hvad? Så kan du ikke give mig manganite, så kan jeg lave. Hvordan putter man sådan kun én item i? Jeg kan bare lige give mig manganite, så kan jeg lave det. Jo, de stemme den lagger mega meget. Og min spil crashes. Er du stadig inde? Jeg er bare lige... Giv mig lidt manganite, så det kommer op. Jamen, er du stadig inde på serveren? Og så kan jeg lave noget obsidian til. Er du stadig inde på serveren? Nej, obsidian det er færdigt. Er du... Kan du ikke bare svare mig? Du skal bare have 16 af det. The request timed out. Hvad for en request? Jeg kan godt være inde på serveren, selvom du går ud. Jeg er ikke ud bare blive ud. Ej, Ja, det er inde på serveren. Hej Mathilde. hej. Jeg gælder på dit internet lille røg. Ja, mit internet er bare fuck lige nu. Det er working. Okay, så kan du ikke bare lige give mig det der manganite, så kan jeg gå op og gøre ting. Ja, men nu min mus er også fucked. Bare min computer er bare fucked. Den er bare sådan, den gider bare ikke mere, du kan ikke holde det ud. Ja. Nu joiner jeg. Det er sikkert fordi, jeg kan sikkert ikke køre, og både køre OBS og alt muligt andet. OBS det kan jo rimelig meget på 30 fps, eller på 60 fps. Ja. Skal vi ikke bare sige, det var det? For den her episode. Jo. Vi ses, hej hej. Ja, vi ses. Hola! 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 Skal jeg så lave episode 2?